en penalty challenge. Vi starter med crossbar challenge. Og vi har 5 forsøg hver. Nu er det Noras tredje skud. Og nu er det Noras 5. skud, og dermed det sidste. Lige sige, at han ikke scorer. Og vi går ud af en golden vasserring. Og Nora sig. Og nu skal jeg være tæt på Nora. Og Bertram han vandt sgu den første challenge, så det er lidt skidt, men vi går videre til penalty challenge nu. Så lad os bare komme ind til det. Og B han starter sgu med penalty challenge. Fordi jeg vandt. Der står 1-0 til mig, men vi må se, om Nora kan udligne. Gør en kraftdømme. 1-1. Og nu skal det B's andet skud. Og han tager den sgu ind i målet. Hvad sker der? Kan Nora gøre det til 2-1? Kan han? Og det gør han. Og B's tredje skud. Han scorer skud. Kan Nora gøre det til 3-2? Eller tager Antonsen? Sådan! Og han scorer sgu fanden. Skal Nora gøre det til 4-3? Eller skal han brænde? Sådan! Og han scorer sgu. Hvis jeg brænder nu, jo. Står vi lige. Så nu må Nora bare ikke score, så han må den. Og nu har han vinder sgu den sidste challenge. Sådan 1-1. Men det var altid, vi havde for jer for i dag. Håber vi ses igen. Ja. Nå, bare som rulle ud.